Hej og velkommen til Maskalomas Golfklub, hvor vi i dag har været ude at spille. Og det er en vanvittig god oplevelse. Jeg står nu her på en af putting greensene ved siden af restauranten og første tee. Og det er en kæmpe fed oplevelse. Banen står fantastisk, og det er en bane, der er rigtig nem at gå rundt. Lige ved siden af, der har vi driving range'en heromme i baggrunden. Så alt er samlet et sted. Det er nemt at få bogey, som står lige her ved siden af golfreceptionen. Og nu vil jeg vise jer lidt af, hvordan det er gået, da vi var ude at spille.